YouTube. Kom nærmere. Velkommen til mit crib. Vores crib. Nå, ja. Vi har købt et sommerhus. Woo! Det er mega fedt. I skal ind og se det. Vi laver en house-tour. Det bliver vildt fedt. Der er bare lige en ting, vi lige skal advare om. Vi kom til at købe et hus, hvor noget fulgt med. Det er hjemsøgt af laks. De her laks, de larmer om natten, og de er sådan helt klistrede, og de roder. Nej, du skal ikke røre ved den. Ja, de ser sådan der ud, og nu laver vi en konkurrence. Du skal holde øje med, hvor mange du kan se i den her video undervejs, og så skrive, hvor mange du tror, der er nede i kommentarfeltet. Det, der gælder rigtigt, får en præmie. En fed laksepræmie. Det vigtigste ved et sommerhus, det er jo haven. Og vi har fået mega meget have. Det er så fedt. Prøv lige at forestille jer, hvor lækkert det her ville være om sommeren. Det er en urskov! Det kunne være en god hule, det derinde. Det regner virkelig meget, så I får en hurtig tur af haven. I skal også se, der er et gazebo, der er en græsplæne, der er et brændeskur. Og så har vi et drivhus, hvor vi skal plante alt muligt lækkert. Hvad skal vi plante? Vandmelon. Vandmelon? På mange måder er det lidt underligt at vise et sommerhus frem, når det sner, og vi er midt om vinteren. Men altså, I kan glæde jer til nummer to, så vi kan lave til sommer. I skal lige se det her. Det er så det her skur, vi river ned, så vi kan bygge en pool. Nej. Skriv byg en pool i kommentarerne, hvis I synes, at jeg skal have en pool. I klar over, hvor dyrt det er at lave en pool? Jeg havde tænkt, det kunne blive sådan et værkstedsrum, hvor man sådan kan male og tegne, og man kan bygge ting. Så kan man bare lige tage noget træ, og så kan man bare... Det er bedre end en pool. Hvor er det dejligt, kan I mærke det? Sommer, sol, grill, barbecue her på terrassen. Ah, er det ikke bare skønt, skat? Der er en til herude. Skat, du skal ikke sige, når du ser laksene. Du sagde, der var en konkurrence. Jamen, du er ikke med i den konkurrence. What? Det er dem, der ser med, der skal skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange laks de kan se i den her video. Jeg vil aldrig være med i din konkurrence. Skal vi ikke gå indenfor? Er I klar til at se indersiden af den her perle? Ja. Det her, det er så badeværelset, og det... Det er selvfølgelig køkkenet, ikke? Okay, hvad er forskellen på et badeværelse og køkken, hvis man alligevel pisser i vasken? What? Har du gjort det? Nej. Imens Sara hun bager, så kan jeg lige vise jer nogle kreative byggeprojekter, jeg har. Eller det vil sige, de er ikke rigtig byggeprojekter. Det er mest bare gode idéer, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Det er lidt som om, der er alt for meget hvidt i det her hus. Hvor er alle farverne henne, helt ærligt? Det mangler der mega meget, og det vil jeg vildt gerne male på væggene. Masser af farver. Det er jo mit sommerhus, så jeg kan jo gøre, hvad jeg vil faktisk. Altså hvis jeg har lyst til det, så gør jeg jo... Altså smadre en væg, så går man... Men jeg har faktisk tænkt mig at ødelægge den her væg. Prøv lige at forestille jer det her. To kæmpe store døre her. Jeg har faktisk tegnet det på min iPad. Prøv lige at se her. Sådan der skal det se ud. Det tror jeg virkelig ville være fedt. Faktisk så har jeg gået rundt og taget billeder af hele sommerhuset. Og så har jeg tegnet det op inde på Procreate på min iPad. Og så sidder jeg sådan og prøver at rykke lidt rundt, hvordan vi skal have møblerne. Eller putter forskellige farver på væggene. Jeg har også gjort det ved køkkenet, er I klar? Jeg kan ikke helt beslutte, hvor mange farver jeg skal have. Om det skal være 10 eller 100. Det finder vi ud af. Det fedeste ved det her sommerhus, det er, at det er et stort hobbyprojekt. Skat, du skal lige passe på, at du ikke kommer i vejen, så man ikke kan se mig. Nå, i hvert fald, altså, det er et kæmpestort hobbyprojekt. Vi skal male, vi skal bygge, vi skal rive ned, alt muligt fedt. Og jeg har for eksempel fundet et vildt flot køkken, og jeg kunne bare godt tænke mig at vise det til jer, så I ligesom kan komme med nogle bidrag til. Du sidder til, lidt i vejen. Om I synes, det er flot. Fordi der er lidt sådan noget med nogle farver og... Ja, altså, så det vi prøver at sige er, at det bare ville være rigtig fedt, hvis I skrev en kommentar med gode idéer til, hvad vi skal lave i det her sommerhus, og om I overhovedet har lyst til at se sådan nogle gør-det-selv-videoer, eller om I bare vil se os tegne. Det finder vi ud af. Skriv en kommentar, så ser vi, hvad vi skal lave. Skat, hvad elsker du allermest inde i den her stue? Mit klaver. Jeg elsker virkelig mit nye klaver. Jeg kan godt lide at synge og spille, men mest når jeg er alene, fordi Rasmus kan godt sådan tage lidt over, synes jeg. Mark, vi skal videre! Der er mange af jer, der har spurgt nede i kommentarfeltet, om Mark han er min roommate. Mark, er vi roommates? Nej. Nej, det er vi ikke. Vi er bare gode venner, men hvad laver alle dine ting så inde på en af værelserne? Lakse, luk den der! Hvorfor råder du så meget? Lakse, luk der! Der er gamle kaffekopper og sure underbukser og alt muligt. Ej, men altså, Mark... Det, jeg lukker og slap af. Der er også nogen, der spørger mig og Sara, vi bor sammen. Og det gør vi ikke. Altså, medmindre vi er i sommerhus, så bor vi herinde på det her værelse. Kom. Da. Herinde skal vi også have malet. Alle mulige forskellige farver, det glæder mig vildt meget til. Altså, jeg sover her i sengen, og så sover Sara nede på gulvet. Nej, det gør hun ikke. Hun sover ude i skuret. Ej, Sara spiller. Ej, flyt dig nu, Mark. Flyt dig nu. Simpelthen det er rock'n'roll, skat!
Så hun har sit musikhjørne, og så har jeg mit skrivebord herovre, hvor jeg kan stå og få alle mulige gode videoidéer. Og for tiden der brainstormer jeg over en ny bog. Legender fra Odysseia 2, jeg tænker, den skal blive til et eller andet næste år. Jeg får nok også brug for jeres hjælp og gode idéer og tegninger og... Hvad laver du? Jeg er virkelig smart. Stop! Laver du? Hvad vil du? Jeg er lige ude på toilettet. Jamen, du mangler at vise det frem. Jamen, så kom ind. Der er ikke noget at se. Det er bare badeværelse. Man kan bade, man kan bruge det, man kan børste tænder herinde. Man gør det på samme tid. Det plejer jeg at gøre, det er hurtigere. Okay. Fedt! Jeg har nemlig lige lavet en. Ej, der er ikke. Hvor lækkert. Ej, den er til Mark. Okay, altså. Nå, altså, jeg håber, I synes, det var fedt at se med i den her video. Vi glæder os mega meget til at vise, hvad vi finder på heroppe i sommerhuset. Vi skal lave alle mulige byggeprojekter. Jeg håber, I har lyst til at se med. Så like lige den her video, hvis I godt kunne tænke jer at se nogle videoer heroppe fra sommerhuset. Og lad os så spise en kage. Ja! De her laks, de er over det hele. Jeg bliver sindssygt. I hvert fald, hvis du har holdt øje med alle laksene og ved, hvor mange gange du har set dem i løbet af videoen, så skal du skrive en kommentar, og så finder jeg en vinder. En af jer, der vinder en super lækker laksepræmie fra min webshop med alle mulige fede ting. Det finder vi ud af, så husk at skrive en kommentar. Og må jeg godt spise en kage nu så? Ja. Fedt. Også dig, Mark. Kom. Nej, Mark, det er simpelthen ærgerligt, at du ikke kan nå at spise en kage, for du skal jo... Mark skal du kan godt videre? Spise en kage. Kom, Mark. Jeg tror ikke, han kan lide kage, Mark faktisk. Kan godt lide kage. Men så er der bare ikke så mange til mig. Mark, vil du have en kage? Så kom. Vi ses!